Der er intet sådan usædvanligt at bemærke. Nej, alt er som det plejer at være, prinsesse Sofia. Pas på, Sofia. Det er okay, far. Det er bare et magisk slipsestativ. En af overraskelserne til festen. Det er lidt skræmmende, ikke? Værsgo. Meget underholdende, Sofia. Men prøv at begrænse de der tricks til, når du er nede i balsalen. Okay, far. Hvad var det? Du har ret, det trækker virkelig meget på slottet. Jeg må hellere se til mine andre overraskelser. Så vi ses senere. Prinsesse Sofia! Jeg gør mig virkelig umage for at være uhyggelig. Jeg må insistere på, at du holder op med at gå i vejen. Wow, Sofia, var det et spøgelse? Nej da, det var bare et trick til festen. Arh, jeg så dig tale med det. Kom nu, Sofia, sig det som det er. Okay, der er et spøgelse på slottet. Faktisk er der to. Genialt! Jeg har altid ønsket, det ville spøge på slottet. Men Andrea skal helst ikke se spøgelset. Du så, hvor bange hun var før. Hun sagde, hun ville have os til at flytte ud af slottet. Ja, du har ret. Jeg må ikke lade dem skræmme, Andrea. Hey, hvor skal du hen nu? Ud og sikre mig, at de spøgelser eksploderer vores fest på spøgelseslottet. Ej, vent! Jeg hjælper dig! Så jeg behøver altså bare at skræmme prinsesse Andrea. Ja, det kan jeg vel nok finde ud af. For jeg er uhyggelig og skræmmende. Og ved den søde grød, folk er rædselslagne for mig. Måske skal jeg have Boo til at hjælpe mig. Tudelu! Nå, det er her, I to hænger ud. Rart. Ja, faktisk. Hallo, jeg hænger normalt herop. Men ja, det er vores stue. Kom nu, lad os spise. Hvad er det for portrætter? Det er alle Daxes venner og familie. Stakkels fyr. Han har ikke set dem i virkelig lang tid. Hvorfor ikke? De kan kun forlade deres slotte og se hinanden ved en genfærdsgala. Og hør så, det sker kun én gang hvert 100 år. Ved Halloween. Hvad? Det er sandt. Så jeg er nødt til at afholde min genfærdsgala i aften. Det er min eneste chance for at se mine kære afdøde familiemedlemmer og venner. En gang hver 100 år kan hver genfærd tage afsted. Fra slottene de bor på, der er fester de skal med. Hvis ikke det bliver til noget, så er der 100 år til de ser igennem hinanden. Ja, den skæbne er lidt hård. Vores genfærd skal lade en aften fuld af gys, gro og onde ånder og et minimum af lys. Ule tuder højt, hør nu ulve hyle. Vi har galafest, hvor man møder hele natkrapylet. Det er alt for længe siden, jeg har set min tante Bess. Jeg savner min familie, jeg er ikke i mit S. I år er jeg så verden, og hvis det ikke går, er jeg den, der bliver hjemsøgt de næste 100 år. Vores genfærd skal være en aften fuld af gys, gru onde ånder og et minimum af lys. Ule tuder højt, hør nu ulve hylet. Vi har galafest, hvor man møder hele natkrabhylet. Nu er det Halloween, der bliver godt med gysen og grin. Hvis du tør, så kom til på vores genfærdsgala. Kom, hvis du tør!